1981 blev Osman høvding i byen Søgüt efter sin far. Dette blev startskuddet til et af de største riger i sin tid, nemlig Osmanneriget. I 1453 nåede Osmanneriget et højdepunkt med overtagelsen af Konstantinopel. Dette blev centrum for det osmanniske imperium, som i dag kendes som Istanbul. Konstantinopel var hovedstad helt indtil Osmanneriets fald i 1921, hvor landsfaderen Mustafa Kemal Atatürk gjorde op med de gamle magter og gjorde Ankara til den nye stats hovedstad. Dette var fundamentet for dannelsen af republikken Tyrkiet. Mustafa Kemal Atatürk gjorde sig til den absolutte leder af Tyrkiet og gennemførte en række reformer, der moderniserede Tyrkiet. Atatürks vision var at skabe et europæisk Tyrkiet med en sekulær stat, hvor staten og religionen var adskilt. Da der i forvejen ikke var nogen demokratisk tradition i Tyrkiet, accepterede tyrkerne Atatürk som en enerådig leder. Man gik fra et osmannerrige, der var fyldt med forskellige nationaliteter, til Tyrkiet, hvor man så sig selv som et folk og en nationalitet. I dag er der tæt på 70 millioner mennesker i Tyrkiet, og på verdensplan er der ca. 110 millioner mennesker, der taler tyrkisk. I 2011 blev Recep Tayyip Erdogan valgt som premierminister for tredje gang i træk med sit konservative parti AKP. Der er ikke en enkelt ting, der karakteriserer den tyrkiske identitet. Tyrkernes opfattelse af deres nationale identitet er meget forskellig, og svarene spænder fra moderne til mere traditionelle. Et svar, der måske beskriver den tyrkiske identitet bedst, er indecisive. Tyrkerne er et folkeslag, der er så forskellige, at de ikke kan affinde sig med et svar eller en måde at gøre tingene på. Danskerne, de har det jo meget sådan med, at hvis de ikke kender nogen, så snakker de ikke så meget med dem og sådan noget, men tyrkerne, de vil jo snakke med alle. Ja. Og de er så gæstfrie og vil hjælpe lige meget, hvad der er galt. Ja. Og her på skolen, der fungerer det også meget sådan, at de vil meget gerne have, i stedet for derhjemme, hvor de bruger 4 minutter på hver elev i timerne, så hernede, der går de ind meget individuelt og hjælper dem, som mest har brug for det. Ja. I would say indecisive. Everyone may have a different perspective. Yes. I mean, there wouldn't be one thing to do. Again, this is merely my opinion, okay? I'm sure that any of my colleagues would say something else. But Istanbul is not just, there are lots of people in Istanbul, and the variety, the people that you see are from a different, a modern. We're representing the modern part of Istanbul, but of course with the immigrations, there are all sorts of people. There are religious people. There are religious areas in Istanbul, and we usually do not go to those places, and they do not come to our places. So it's like a separate life, and everyone is, they respect each other. Den 1. april 1987 ansøgte Tyrkiet om et EU-medlemskab og blev i 1999 godkendt som kandidatland. Optagelsesforhandlingerne blev indledt i oktober 2005. EU stillede Tyrkiet økonomiske og politiske krav, som de skulle leve op til. På trods af, at der har været en demokratisk udvikling i Tyrkiet, er der stadig lang vej til en endelig optagelse i EU. For a long time, Turkey's been trying to be a member of the European Union, but I think we have given up. Yes. Der er mange forskellige holdninger til spørgsmålet om en eventuel optagelse i EU blandt den tyrkiske befolkning. Mange mener, at Atatürks idé om en nationalstat vil blive truet, hvorimod andre mener, at Tyrkiet kan blive en integreret del af Europa og en betydningsfuld samarbejdspartner.